I dag fylder dronning Margrethe 73 år, og det blev traditionen tro fejret i solskin på Amalienborg Slotsplads sammen med tusindvis af fremmødte. Fra balkongen på Christian den 9.s palæ på Amalienborg hilste dronningen på de fremmødte. Fødselaren havde selskab af resten af den kongelige familie, som stod på balkongerne ved siden af. På den ene side prins Joachim og prinsesse Marie med 4 børn. Og her på den anden side kronprinsparet med deres 4 børn. Og her slutter tirsdagens 19 nyheder. Ha' en god aften. Så viser I flagene. That's it.